I dag er modeugen i København gået i gang, blandt andet med deltagelse af en lille gruppe afgangselever fra Designskolen i Kolding. Der er sådan nogle hæklede kraver her, som kommer til at sidde sådan her rundt om halsen. Nu ved jeg ikke lige, om jeg kan få dem arrangeret rigtigt. Men, Anna Melander Petersen er en af de helt nye unge talenter for Designskolen i Kolding. Og det er sådan lidt, hvad kan man sige, blondekraven, der er gået amok. Hun blev færdiguddannet i sommer, og i morgen skal hun lave show under modeugen i København. Jeg er jo en lille smule stresset, men altså, det bliver jo også spændende, så jeg glæder mig selvfølgelig også til det. Den næste er den her skjorte, som hedder Fringes. Jeg har sådan taget udgangspunkt i et begreb, der hedder das Unheimliche, som handler om en form for uhygge. Det er et lille øre. På showet fredag skal hun præsentere en del af den her kollektion, som hun lavede som sit afgangsprojekt, og som hun fik bedømt ved sin afsluttende eksamen. De synes, det var meget sådan, altså der var meget nyt i det, og de var især også begejstrede for jeg har lavet sådan en masse små dimser, som ikke rigtig sådan er armbånd eller halskæde eller noget, men bare sådan dimser, som meget sådan beskriver det der univers. Og nu arbejder hun så på en ny ekstra lille dims. Egentlig behøver du jo ikke at se ideen. For mig er det fint nok, hvis man bliver nysgerrig. Og har lyst til at gå i det. Ja, måske. Altså jeg tror, den her kollektion er måske ikke sådan så, hvad kan man sige, kommerciel, så det vil være noget, alle vil vælge at gå i. Selvom det virker lidt mærkeligt at lave noget tøj, som man måske ikke lige kan gå i, så tror jeg, det er nemmere, hvis man starter på det niveau, og så kan man pille det fra hinanden bagefter. Og for eksempel bruge en detalje. Midt blandt alle de andre danske designere, der viser deres nye kollektioner frem under modeugen, så er det Anna Melander Petersens tur fredag kl. 12. Arrangørerne forventer, at omkring 50.000 branchefolk og mediefolk kommer til København i forbindelse med modeugen. Nu skal vi